Vil du smage? Okay. Du er en vågehals, en lejesvend og har turet rundt i det kongeriges nordlige grænseland. Du er ikke bange for noget, for du er en dygtig kriger, veluddannet i kunsten at nedkæmpe onde mænd og uhyre med dit gode sværd. Vibrationerne føles som chokbølger, der hamrer imod din krop. Dine ben føles som bly, og du er ikke i stand til at bevæge dem. Himlen bliver mørk, og vinden begynder at hyle omkring dig. Vinden bliver stærkere og går over en storm, hvis styrke kaster dig til jorden. Hvad laver du her, hva'? Skal vi meget hjem?